Under en videolektion, der er det muligt at se svinget fra flere forskellige positioner og i forskellige tempo. Det gør det muligt for os som træner at ligesom at skalere svinget helt ned i allermindste detalje. Man arbejder primært i to forskellige vinkler, som man ser svinget fra. Den, som man kan se her, og den, som man kan se herfra. Når man har de to billeder her, så er det muligt at gå ind og sætte en masse streger. Det vil sige, at vi kan fortælle lidt omkring, hvordan køllen arbejder, som du kan se her. Når den bevæger sig tilbage, om den bevæger sig på de rigtige streger. Vi kan også vælge at kigge en lille smule på opstillingen, altså om nu ryggen og knæene her, de har de rigtige gradantal. Når man så har kigget og nærstuderet på det her og fundet problemet, jamen så er det sådan set, at man går i kast med en masse øvelser. Og når man så er færdig og har været igennem lektionen, jamen så får man en video tilsendt, som den jeg sidder og laver her. På den måde så er det vigtigt, at så kan man sidde derhjemme og kigge videoen igennem, og sikre, at når man kommer på træningsbanen næste gang, jamen så er man sikker på at træne det rigtige. Så altså man kan få videoen både i sådan en slow motion her, hvor man kigger lidt på det en gang imellem, og så er det også muligt at stoppe, og så køre filmen lige så stille og roligt, sådan hak for hak. Fordi så kan man netop se, om man nu gør tingene rigtigt. Og videre så kan man også få lov til at sammenligne lidt. Her kan man fx sammenligne svinget med Sergio Garcia, hvis det er det, man har lyst til. Og så kan man igen sammenligne og se, om jeg gør det samme, som nu Sergio han gør over på videoen til venstre. På den måde, jamen, så kan man skabe et visuelt billede af en sving, og det er med til selvfølgelig at skabe hurtigere og bedre proces i opnåelsen af et bedre sving og bedre slag på banen. Så det her, det var en lille introduktion til videotræning, som jeg selvfølgelig håber, du vil gøre brug af i løbet af sæsonen.